Specielt på en skøn, solbeskinnet sommerdag som denne, er det rigtig dejligt at kunne nyde sin frokost eller aftensmad på Restaurant Golfens terrasse. Eller bare det at kunne nyde et glas kold hvidvin eller en sval øl. Selskaber sætter også stor pris på at kunne samles her, inden man sætter sig til festbordet. Fra terrassen kan man nyde udsigten over de grønne arealer, og man kan kigge på golfspillerne, måske lure dem af.